sidste, så er vi kørende igen. Så er vi tilbage. Det passer perfekt. Jeg har repareret lågen, så køerne kan komme hjem. Stille og roligt. Køer, kom ud med jer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Åh, nej. Har I været gode til at holde styr på dem? I må virkelig have været opmærksomme. Ja, vi var temmelig legemærksomme. Legemærksomme? Ja, vi legede nogle lege, der hjalp os med opmærksomheden. Nå, men det virkede tydeligvis. Og apropos lege, hvem har lyst til at synge Macaul, han havde en bondegård på vejen hjem? Mig! Det har jeg! Ja, jeg kunne godt synge lidt med. Macaul, han havde en bondegård, lige om larumlej. Og på den gård, der var nogle køer. Måske skal vi ikke synge om køer. Hans! Perfekt! Med kluk-kluk her og kluk-kluk der, alle vejen kluk-kluk. Macaul, han